Hej, og i dag skal jeg teste en energidrik. Det er en One. Jeg ved ikke, om man kan se det sådan. Det er One Energy Drink, Energy og guava. Nu er det en stil. Den skal jeg teste. Jeg tænker, jeg vil give den en rating fra 1 til 10 og sådan. 1 er det dårligste selvfølgelig, 10 er det bedste. 5 er sådan midt imellem. Så jeg tænker, jeg vil teste den til en helt almindelig mængde. Det var ikke skole. Så vi åbner den. Og jeg skal sige, den koster 7-8 kroner eller sådan noget, når jeg med 1000 købte jeg den. Og det er altså en halv liter. Så lad os teste det. Den dufter meget godt, så jeg ikke åbner en hel. På en hel. Nu åbner den. Jeg ved ikke, om I kan se det. Så smager den. Smager okay. Jeg kan ikke beskrive smagen, men som jeg har sagt, jeg vil rate den fra 1 til 10. Den skal ikke have 10. Ikke 10. Nej, men hvis jeg skal smage den igen. Jeg skal lige op og ned med en rating. Ved du hvad? Og det skal også sige, det er sådan, også for eksempel, altså ikke, I må ikke skåle mig på det, men 9,5. Jeg må godt sådan sige 9,5 eller sådan 10,5, det må man ikke, men 10 det der højeste. Så man kan godt sådan sige 1,5 eller 0,5 eller sådan. Ja. Og hvad skal den have? Den skal, jeg tænker, den skal faktisk have en solid 8. Den skal have en 8. Så det er en god en. Ja, nu kan jeg ikke se den lidt godt, men nu kan jeg nå den se det. One energy drink. One energy. Jeg ved ikke, om jeg kan se det der, vel. One standard energy drink. Det er det jo. Og så den der energy og guava. Så den er lidt test. Jeg starter lige med A. Swag fuld på. Nu skal jeg følge armen. Han er for sindssyg. Måske IQ Mille Bob. Husk at gå ind og høre Englandos nye sang. Den hedder Oh My God, yeah, oh my God, yeah. Det er da helt nyt, den er for en god, synes jeg. Eller helt ny, men den er ny, og den er god. Så, jeg vil ikke gøre det for en alt. Jeg skal teste den mere. Så hvor jeg i seng. Men der. Hej.